This clip is sponsored by Danske Spil. Der skal vi... Vi skal underskrive på den sammen. Ja. Det er vanvittigt. Det her mål bliver sendt hele verden og holder. Vi har også fået noget opmærksomhed af det her måler. Efterhånden. Jeg synes, det er godt fanget, det der. I momentet, ikke? Morten Nordstrand! Jeg bliver aldrig træt af at se det mål. Det tror jeg selv ikke, jeg gør.